Lars, det er blevet den 2. december, og vi har jo snydt lidt hjemmefra, fordi det er nok svært at skjule, at du står i lufthavnen på vej til Rusland. Nummer 2. Hvordan har dit fodboldår været, Lars? Jamen, det har været godt. Jeg er lige blevet Danmarksmester med KB, så det har været rigtig, rigtig godt personligt. Ellers så har det været... jeg har masser af fodbold, jeg har set, kigget på hver eneste uge, så jeg har set rigtig meget fodbold, så det har været godt. Jeg synes også, de rigtige hold, de ligger godt til i de rigtige ligaer rundt omkring, så jeg klager ikke. Hvordan bliver din jul? Jamen, den bliver god. Altså, det er jeg helt sikker på. Jeg har allerede købt de fleste gaver til, det er jo primært de børn, der skal passe lidt på i julen, ikke? Og, så den bliver god. Forhåbentligvis med en masse fodbold og en enkelt tur eller to på skiferie. Det bliver nok først efter jul, ikke? Men den bliver rigtig god. Så vi ser dig med en brækket højreskøjte i januar. Ja, det kan sagtens være, altså, fordi jeg er jo typen, der kører alt for hurtigt, uden at have styr på det på pisterne. Så det kan sagtens være, at jeg kommer med lidt gips, hist og pist. Og så er du simpelthen typen, som i modsætning til os andre, der drønner rundt inde på strøget den 23. der allerede har købt julegaver. Det er der fuldstændig styr på. Jeg vil sige, det er meget, meget få, jeg skal købe. Det heldigvis min kone, der står for det meste af det der. Der er lige et par stykker til ungerne, og så kan det også godt være, at hun får en enkelt gave, hvis hun er heldig. Men det er der styr på allerede. Hvad ønsker du dig selv? Jeg ønsker mig faktisk ikke så meget. Altså, jeg er nok nået dertil, hvor jeg egentlig bare er glad, hvis det går godt med familien, og vi har det godt alle sammen. Så jeg har, hvad jeg skal bruge. Så jeg ønsker mig faktisk ikke rigtig nogen fysiske ting i år. Heller ikke i år. Kan du have en rigtig god jul og en god tur til Rusland? Mange tak, og i lige måde. Tak.